og så jeg kunne være tæt på dig, uden at du så det. Kom nu bare herover og tag nogle billeder. Ja, klart. Ikke billeder af dig. Du er så selvoptaget. Billedet af mig. Vis mig noget frækt. Vis mig en flirt. Glimrende. Godt. Vis mig vrede. Godt. Vis mig, hvordan man bruger kameraet, for jeg trykker bare på knapperne og snakker smart. Kæft du! Okay, vi er tilbage ved vrede. Er I klar, venner? Så er det slut med at lede. Det her sted, det er bare det fedeste.